Det er i dag den 27. juni 2022, og jeg kommer her med en kort gennemgang af, hvad det er, jeg holder øje med markederne i den kommende periode. Først og fremmest så skal jeg sige, at det at handle gearede produkter og handle med CFD'er, det er forbundet med en høj risiko, og man kan tabe alle sine penge, så pas på derude. Markedsstatus lige nu, det er, at vi har set nogle store fald i de forgangne uger. S&P var i juni nede med over 10%, men i sidste uge, der fik vi så et rebound, og markedet det trak sig tilbage. S&P var nede med minus 24%, eller en korrektion på 24%, og nu ligger vi op omkring de 18-19%. Så det, der er spørgsmålet, det er, formår det her at holde, eller skal vi videre ned? Hvad skyldes denne her vending så? Jamen, for mig at se, så er det her et teknisk bounce, og jeg går ud fra, eller jeg formoder, min analyse er, at det er fordi, at markedet nu ved, hvad der er i vente. De ved, hvordan Fed vil håndtere den økonomiske situation. De ved, at de kommer til at være super aggressiv i forhold til at få styr på inflationen. Så nu ved vi, hvad der kommer fremadrettet. Fed satte renten op med 75 basispoint, altså 0,75%, og det er ekstremt aggressivt, men vi ved også, at det kommer til at ske i næste uge. Powell han talte onsdag og torsdag, og det han sagde, det er, at økonomien er god, men at vi skal, whatever it takes, have styr på inflationen. Så det kommer de virkelig til at gøre, og de kommer til at være meget aggressive i forhold til at få styr på inflationen. Så det er det, vi har at forholde os til. Men betyder det her så, at faren for recession er overstået? I markedet der er sådan en 50-50 holdning til det. Der er sådan 50% chance for, at vi undgår recession. Der er 50% chance for, at vi får recession. Så vi har altså lige nu et marked, der bare står og venter. Og vi har nogle centralbanker, der bare holder øje med, hvordan klarer økonomien. Så går økonomien tilbage, eller formår vi at bevare noget vækst i økonomien? Så det er altså langt fra sikkert, at vi har set bunden i det her marked, men for nu, der har vi i hvert fald et bounce i markedet. Så centralbankerne, de kommer virkelig til at have øje på indikatorer, der fortæller os, om økonomien den bremser op, om inflationen den står. Et af de tal, vi kommer til at se i denne her uge, det er manufacturing PMIs. Og manufacturing PMIs, det er produktionscheferne, vi spørger, eller der bliver spurgt om, hvad deres forventninger er. Dels forventninger til produktion fremadrettet i den kommende periode, men det giver også et rigtig godt indblik i supply chainen, altså hvor muligt er det for dem at få fat i varer, som de skal bruge til produktionen. Og i mange år har det overhovedet ikke været et problem, men i forbindelse med corona, så blev lige præcis det her med supply chain, det blev virkelig, virkelig udfordret, og det er jo også noget af det, der er med til at påvirke inflationen. Det vi kan se her, det er en graf, og hvis det her PMI-tal er under 50, så er det en indikation på, at økonomien trækker sig sammen. Og hvis den er over 50, så er det en indikation på, at økonomien den udvider sig. Og i april var den rigtig, rigtig lav, men i maj så var den rent faktisk højere. Så på fredag der får vi PMI-tal, og det bliver spændende at se, om vi kommer over eller under 50, fordi det giver os altså et præg om, hvorvidt der stadigvæk er vækst. Powell han sagde, økonomien er stadigvæk god, og der er stadigvæk vækst, så hvis vi formår at beholde det, så er det faktisk en mulighed, at vi kan undgå recessionen. Så i den uge, der kommer nu her, der er i eftermiddag, er der pending home sales. I morgen er der consumer confidence, det fortæller os noget om forbrugertilliden, som er et af de tal, vi også virkelig holder øje med. Er forbrugertilliden lav, jamen, så bremser det væksten i økonomien. På onsdag, der taler Powell og Lagarde, og der er inflationstal på torsdag, fordi at der får vi gennem forbrugernes øjne, inflation gennem forbrugernes øjne, så det kommer helt sikkert til at rykke markedet, enten hvis det er meget positivt eller meget negativt. Og endelig så har vi de her PMI-tal på fredag. Når vi har live trading mandag og torsdag, så er vi inde og kigge på graferne, og vi holder også øje med alle de her nyheder, der kommer. Vi ser på, hvordan det påvirker markederne, og vi handler markederne i forhold til de her nyheder og sammen med de her nyheder. Så der er live trading hver mandag og torsdag. Jeg håber at se jer.